og rigtig godt nytår til jer derude. Og så vil jeg også bare sige tusind tak, fordi jeg følger min kanal. Og jeg håber, jeg bliver ved med at følge den også til næste år. Og jeg håber også, at der er flere, der vil følge min kanal derude. Så jeg håber bare, I får et rigtig godt nytår. Hej hej! Godt nytår!